Hej, så velkommen til den her video. I dag spiller vi Fortnite. I dag spiller vi jo Fortnite. Det er sådan lidt hårdt nogle gange, men så man spiller Fortnite. Men vi kommer til at klare den sådan lidt. På sine gode dage. Hans topaktioner kan være elektriske kammerafgørelser på højeste niveau. Godt. Skal jeg bare lige finde den der. Ja. Så kan I se mit menneske. Jeg er ikke så god. I kan se sådan lidt overalt her. Så blev det en af hans helt store evner, fordele. Og jeg starter, han er så intelligent. Hvornår han skal indkomme i feltet. Han er ikke hurtig eller stærk. Så det kommer nok til at virke det her sådan lidt. Vi er i level 8. Så det kan I se op på skærmen lige der. Så skal vi noget nu. Vi skal ikke spille Lego Fortnite. Vi skal spille det der. Så hvis vi skal se der, så skal vi spille det. Det skal vi spille. Ja, jeg er ikke så cool til Fortnite. Jeg har ikke nogen problem, hvis det er sådan, det bliver sådan helt vildt godt. Jeg kan skrive i kommentarfeltet, hvordan det er sådan i spil Fortnite. Og jo, hvis det er sådan, I kan tid til at se lige nu. Ja, der er lige noget galt. Så ja, 2 sekunder. Han var bare første kombination. Så der lille yderside flik, det var teknisk sublimt. Det var en stor chance. Det var en score, synes jeg. Jeg ved, hvilken spark til det kan der ikke se sig af. Skulle lige have hjælp, fordi han havde også nogle rigtig fine målchancer på en måde af Oviedo. Han skulle gå et par redder inden for målstregen af Skandal. I de situationer, hvor han har tættest på at blive målscorer. Så vi kommer videre. Det er i hvert fald det, vi skal spille, tænker jeg. Siger play, men vi skal lige finde noget, vi skal spille. Skal vi spille det der i dag? Det skal vi. Vi spiller det. Så ja, det bliver sjovt det her i dag. Håber I vil like til kanalen. Ja, er det 50 eller 51 abonnenter lige nu? Ja. Det er godt. Så det er godt. Så kan I se, at det er en Nintendo Switch versus PlayStation 5. Det er godt at høre bag mig, der kører Barcelona og hvad det andet. Så er vi inde. Vi kan se min våben, så er de hernede. Vi stiger over til en sniper. Shotgun. Sniper. Cool shotgun, tror jeg nok. Healing. Så. Sådan der. Vi skal lige der. Det er sådan lidt hårdt nogle gange på YouTube. Jeg gør det sådan stadig, selvom vi bliver lige dræbt. Rød har 10 point, vi har kun 3, så mit hold
Det skal bare lige lidt i gang. Ja, det var det, jeg gerne lige vil sige. Og vi dør igen. Jeg har ikke spillet Fortnite af det endnu nogle år, så det er svært for mig. Så lige når man også lige skal i skole, og så ja. Ja, den her, hvordan skyder den? Det er en shotgun. For et comeback. Man selvfølgelig talte om sådan 20-30 minutter. Man regner med, at der var i Lamine Yamal i aften. Så han overvejede at han spille i løbet af anden halvleg. Og så her i fredags var der event i Steel Brainrot. Hvis I spiller det, kunne I jo have været med til eventet. Det var jeg. Så det var mega sjovt. Jeg fik en Strippi. I kan også skrive noget i kommentarfeltet. Sådan. Hvordan det er, hvis I var med til eventet. Hvad I spillede. Det gad jeg godt at vide. Vi fik sgu lige en der. Var det ham, der lavede den der? Ja, den smadrer vi lige. Ja, du har ikke så meget jern, tror jeg nu. Den er nok ikke så meget jern. Skyder jeg den her? Lige her. Sådan. Du skal gøre tingene sammen. Sådan der. Jeg er nødt til at tage den her vej op igen. Fordi jeg gider jo ikke at dø. Så, det er sådan, jeg er lidt træt, fordi jeg har spillet fodbold i dag. 2 kampe, ja. Det er sådan sjovt at spille fodbold, bare man ved, hvad man laver i fodbold. Ja, vi går lige der nu, fordi der er en pil. Så, se. Så. Jeg ved ikke, hvad man skal gøre, så ja. Jeg går bare herover, så der på et tidspunkt, tror jeg nok også. Er der en deroppe, så vi nok skal derop. Nej, jeg var tæt på at komme op. Ja. Vi skal op den her vej, tænker jeg. Sådan. Nu kom vi op. Kan vi sigte? Ja, der. Ja. Så tager jeg lige den her sniper frem. Som jeg tror, at den skader mig. Ja, det er bestemt ikke til Sociedad's fordel, at der blev lagt en hård linje. Jeg tror, vi tager shotgunnen igen. Vi skal lige have fjernet etteren. Så 1. I kan også skrive i kommentarfeltet, hvis I synes, jeg er god. Jeg har kun 2 gange, jeg spillede det. De sidste gange, så sagde den et eller andet, hvor nu får jeg ikke skolen, og så er muligt, jeg kan godt tage et subscribe. Ja. Så er vi heroppe i top. I toppen. Den kan godt lide klokken, toppen. Den er her. Jeg er ikke lige min sniper, eller jo. Jeg synes, jeg skal bruge sniper. Så tager vi sgu lige sniperen og flækker ham nede. Ramte ham, som I nok godt kunne se. Der han har en der. Så.
Det er sådan, man gør. Men det er sådan, man spiller Fortnite. Det er de her udfordringer fra Badachi. Det er underlagt løb fra Rashford. Jeg skal gøre det for dem. Så skal vi lige lave. Jeg ved ikke, hvor vi er der. Sådan, vi skal væk. Væk. Han har set os. Så er vi heroppe nu. Nu kan han ikke så godt ramme os. Men vi kan stadig godt ramme ham. Shit, vi bliver skudt. Det er sådan ikke helt vildt sjovt. Nej, Sanders. Nej, vi døde. Se ham. Men skal vi lige tjekke. Der er han. Nej, jeg bliver død. Det er sjovt det her, når vi spiller Fortnite. Vi går op. Han kan ikke komme op her, tror jeg. Men vi skynder os. Vi skal op. Nej, vi skal ikke være her. Så, der. Det er der. Så, vi skal op. Så vi er heroppe i toppen igen. Vi er sniperen, som I kan se. Vi løber lige lidt rundt her. Så den tager lidt tid, men den er hurtig. Skal vi se, om vi kan se ham. Går ikke noget. Han er der. Nej, vi døde. Jeg tænker, tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Og så hej hej.